Jeg hedder Natasha, og jeg er 17 år. Jeg voksede op i en familie med en del skænderier. Da jeg var omkring de 10 år, så blev jeg lidt drillet i skolen med min vægt, og hvordan jeg så ud og sådan nogle ting. Cirka 2-3 år efter, der fik jeg en spiseforstyrrelse. Det var lidt inden jeg fyldte 13. Så begyndte jeg at tænke til mig selv, okay, måske er jeg faktisk ikke tynd nok, og jeg vil gerne se ud, som modellerne ser ud, og alle sådan nogle ting. Så langsomt begyndte jeg bare med at skære ned på morgenmaden, og så blev det frokost og aftensmad, og sidst så kunne jeg bare slet ikke spise noget. Og på det tidspunkt, der begyndte jeg også med at blive psykotisk, hvilket jeg også fortalte mine forældre, men de tænkte bare, at jeg var sådan barn, og det var egentlig bare noget, jeg bare gik og sagde. Det var sådan noget med, at jeg kunne se en dame, sådan en klam, blodig dame, som fulgte efter mig overalt, om det så var inde på mit værelse, eller om det var, når jeg var i skole. Hun var sådan med mig overalt. Jeg kan tydeligvis første gang, jeg skar mig selv. Jeg sad faktisk inde i klassen, vi havde team. Så havde jeg en saks i mit penalhus. Og så begyndte jeg bare sådan med at risse mig selv med den, og folk de var sådan, hvad laver du, Natasha? Sådan noget. Og jeg forstod jo ikke, hvad det var, jeg lavede. Jeg havde jo aldrig hørt om selvskade eller noget. Jeg vidste ikke, hvad det var, jeg lavede. Men hurtigt blev det sådan til en afhængighed for mig, og jeg følte, at noget, jeg ligesom blev nødt til, at noget, jeg bare skulle gøre, når der var noget, der gik mig på. Og på den måde, så fandt jeg bare tryghed i det hurtigt. Det begyndte jo også med at bløde, de der ting. Jeg var sådan, okay, hvad sker der-agtigt? Jeg var meget bange for det. Men hurtigt så begyndte jeg bare med at blive afhængig af det, begyndte med at skære dybere og dybere, og blev bare mere og mere ligeglad. Det lyder rigtig underligt, men jeg synes faktisk, det var meget dejligt. Fordi at når jeg skar i mig selv, så var det det eneste, jeg fokuserede på. Alle de andre ting, de blev bare gemt væk i det sekund, at jeg selv skadet. Og det er ligesom også derfor, at jeg følte, at det her, det ville faktisk hjælpe mig, og det her, det var noget, som måske ville gøre gavn for mig. Hvis jeg for eksempel lige pludselig havde spist rigtig, rigtig meget en dag, eller jeg havde spist rigtig meget slik, eller chips, eller chokolade, så sagde jeg for eksempel selv, okay, dagen efter, Natasha, der må du overhovedet ikke spise noget. Så på den måde, så mente jeg, at jeg skulle straffe mig selv, og det gjorde jo også, at selvskade blev sådan stor afhængighed for mig. Første gang, jeg fik mit angstanfald, der var jeg i Prag med mit håndboldhold til et stævne. Og så lige pludselig, så er der en aften, jeg ligger, og jeg skal til at sove, hvor at jeg lige pludselig kan mærke, at jeg begynder med at trække vejret sådan rigtig voldsomt. Og jeg begyndte med at hyperventilere og ryste, og jeg lå og skreg af smerte. Og så efter det, jamen, så de der angstanfald, det begyndte egentlig bare, og jeg fik den op til 2-3 gange om ugen i skolen. Og så til sidst endte det med, at jeg blev rigtig, rigtig angst for at komme i skole, hvor at jeg gik hjemme i et halvt år, hvor jeg overhovedet ikke kunne være i skole eller noget. Hvor jeg bare lå hjemme i min seng. Men jeg begyndte med at få det bedre lige pludselig, og startede på en efterskole i sommeren 2015. Og det gik meget godt i starten. Jeg har fået nogle virkelig, virkelig gode venner. Og jeg havde det egentlig meget godt. Men så igen, så lige pludselig, så begyndte jeg bare med at blive deprimeret. Jeg havde stadig ikke fundet ud af, hvorfor det var. Og det var sådan der, det hele det begyndte, hvor jeg virkelig begyndte at blive rigtig selvmordstruet og endte med at blive indlagt på en åben psykiatrisk afdeling her i januar i år. Det der er, det er, at jeg endte på en lukket afdeling, fordi jeg selvmordstruet. I starten gik det fint nok, indtil sådan slutningen af min indlæggelse, sådan efter at have været der en måneds tid, der begyndte man at gå ned ad bakke, og jeg fik fastlagt, hvilket betyder, at der var en, som gik med mig overalt. Altså, når jeg gik i badstod, var der en ude foran badet, når jeg gik i toilettet, skulle der en med ud, ellers sad der bare en inde på mit værelse hele tiden. Jeg forstod ikke, hvorfor at jeg skulle være indlagt. Jeg kunne ikke se nogen grund til det. Så det var sådan, ugerne gik, og jeg begyndte bare med at få det endnu værre, og endte med at få fastvagt. Der var rigtig mange gange, hvor at jeg fik vredesudbrud, hvor jeg råbte og skreg af personalet og sådan noget med ting. Og smadrede glas og sådan nogle ting. Der var flere gange, hvor jeg blev fastholdt. Hvor jeg råbte og skreg personalet, og blev nærmest slæbt tilbage ind på mit værelse. Men jeg endte sidst med at komme ind på en lukket afdeling ude på Bispebjerg.
som var virkelig forfærdeligt. Og så var jeg der i uges tid, hvor jeg kom tilbage til den åbne, var der i 2 dage, hvor jeg stak af igen. Og så kom jeg tilbage til den lukkede igen, og har været der lige siden. Og så den første chance, jeg fik, jamen, så stak jeg af, fordi nu var jeg sådan, nu ville jeg bare gerne begå selvmord. Så jeg gik ned på stationen, og jeg var også rigtig, rigtig psykotisk, fordi jeg hørte mange stemmer, som sagde, at jeg skulle hoppe ud foran toget. Så jeg står nede på, nede på togstationen. Så endte jeg med at ringe til, til min kontaktperson og takkede ham for hans hjælp og de andres, men jeg bare ikke kunne mere. Og nu ville jeg ligesom tage mit eget liv. Og så kom politiet efter 2 minutter, så kørte mig tilbage til afdelingen, og så fik jeg fastlagt igen. Nu er jeg så tilbage her, så jeg ved ikke lige, hvornår jeg blev udskrevet igen. Men det hele har bare været noget lort. Den her video, jeg laver lige nu, det er kun fordi, at det hjælper mig at komme ud med de ting, jeg går ind med. Men hvis jeg lægger den her video, er det kun fordi, jeg gerne vil bryde tabuet. Fordi der bliver bare overhovedet ikke snakket nok om det her. Så det vil jeg gerne bryde. Jeg vil gerne have, at der skal være mere snak om det. Jeg gør ikke det her for at få opmærksomhed overhovedet. Jeg vil gerne have, at der bliver sat en stopper for det her. Lige nu så havde jeg taget, jeg havde i mandags taget en overdosis. Jeg tog en overdosis og drak alkohol til. Og så ringede jeg til afdelingen, fordi jeg blev rigtig bange for mig selv. Så jeg blev kørt herud og var rigtig fuld, da jeg kom herud. Jeg fik at vide, hvis jeg ikke tog imod behandlingen, så ville jeg dø. Og det var virkelig, virkelig skræmmende at få at vide. Og det var der, hvor at det ligesom gik op for mig, at jeg har egentlig ikke et ønske om at dø. Så det var ligesom der, jeg begyndte med at arbejde mere med mig selv. Selvfølgelig var der bump på vejen. Men jeg prøvede hele tiden at sige til mig selv hver eneste dag, at jeg ønsker ikke at dø, og jeg vil gerne leve, og jeg er kun 17 år, og jeg har et langt liv foran mig. Og alle sådan nogle ting, det gjorde bare, at der skete et eller andet. Jeg ved ikke hvad, men der skete noget, som gjorde, at det hele bare vendte. Altså grunden til, at jeg ville tage mit eget liv, det var ikke fordi, at jeg inderst inde havde et ønske om at dø. Men jeg var træt af at prøve at kæmpe, og jeg var træt af at have gået og haft det sådan i så mange år, at nu ville jeg bare gøre en ende på det hele og bare få fred. Det var egentlig kun derfor. Jeg har altid været meget følsom, og jeg har altid taget tingene rigtig sådan, altså rigtig sådan ind til mig. Altså, og kunne måske tage tingene sådan mere personligt i stedet for bare sådan at sige fuck det, agtigt. Så det er helt klart derfor. Altså, jeg var sådan meget skrøbelig og sådan nogle ting. Og troede ligesom på alt det folk, de fortalte mig. Og det var ligesom det, der gjorde, at det ligesom udløste det hele. Selvfølgelig vil der være gange, hvor at jeg kan få selvmordsimpulser eller blive psykotisk. Men det er ikke fordi, at jeg selv ligesom tænker, at jeg vil tage mit eget liv. Nogle gange, ja, hvis jeg får selvmordsimpulser, så kan jeg godt finde på, hvis for eksempel, at stemmerne beder mig om at hoppe ud foran tog, så kan jeg godt finde på at gå ned til togstationen. Men så på den anden side er jeg også blevet bedre til ligesom at styre det hele og bede om hjælp, inden det virkelig er for sent. Og jeg ved sådan, hvad jeg vil med mit liv nu. Altså, jeg har mange mål og ting, jeg gerne vil opnå i fremtiden, så det er ligesom det, jeg går efter nu. Så jeg har fundet ud af, at jeg rigtig gerne vil være sygeplejerske og arbejde på en psykiatrisk afdeling. Og det er ligesom det, jeg arbejder hen imod. Altså, jeg har et langt liv foran mig, og jeg har nogle fantastiske mennesker rundt om mig, som er der for mig og støtter mig. Og så selvfølgelig så er jeg bare taknemmelig for, at alle de selvmordsforsøg, som ligesom ligger bag mig, det, som de overdosiser, jeg har taget. Der har altid været sådan, at jeg ligesom aldrig har turet at tage nok. Jeg har måske altid taget måske mere end halvdelen af det, der for eksempel skulle til, fordi at jeg har jo simpelthen været bange for, at jeg ville miste livet på det. Der var også selvfølgelig nogle gange, hvor jeg havde håbet på, at det ville lykkes mig. Men selvfølgelig har der også været nogle gange, hvor det ligesom har været et råb om hjælp. Og hvor jeg med det samme har gået ud og sagt til nogen, hey, jeg har taget en overdosis. Men jeg er bare taknemmelig for, at det ikke har lykkes mig nogle af gangene, og jeg stadig står her i dag.
والصحبة أصحابي.